Hej alle sammen og velkommen til Nordic Hit. Vi er nået til fredagens workout, så det vil sige, at der er to aktive hviledage forude. Og vi vil rigtig gerne se, hvad det er, at I laver i jeres aktive hviledag. Så tag et billede eller en video af, hvad I laver aktive tiltag i weekenden og hashtag dem Nordic Hit. Så kan vi finde jer inde på Instagram eller på Facebook, og så kan vi være, at vi deler dem her på vores side. Langsomt, fordi man bruger momentummet til at komme op igen. Men nu prøver jeg lige at bryde ned, uden at komme op. Så det I gør, det er, at I bliver ved med, at det ruller tilbage, så bliver jeres knæ op mod brystet, så de bøjer hele tiden. Så ruller man tilbage så hurtigt man kan, løfter enden fra gulvet, kommer højt op til det her punkt, og så ruller man så hurtigt alt man kan tilbage, kommer på fødderne, og herfra kommer man hertil, så man rejser sig op, og helt hernede for de bøjede knæ, hopper man så højt op man kan, som overhovedet muligt. Så hvis jeg lige viser den her lidt hurtigere, hvis lige får væk flere flotte af i lige, så vil den se sådan her ud. Så, okay. Så man ruller tilbage, kommer op og hopper. Videre derfra, så sætter man begge hænder i gulvet foran sig, og på samme tid hopper man tilbage med fødderne hertil. Hop så langt ud, så man kommer ud og har en helt strakt krop, så man ikke kun kommer halv hertil, men helt ud. Med det samme på fødderne, de rammer gulvet, så hopper man tilbage igen med samlede fødder. Og så ruller jeg tilbage i en ny rollback. Eventuelt lige sætte hånden i gulvet her, så enden kommer i gulvet. Rulle tilbage. Og kom op igen. Nemmere version af den her. Der tager man den bare ned og gør den lidt i sit eget tempo og hjælper lidt ekstra med hænderne. Men man prøver frem, fordi at det, I vil opleve, det er, at flest af jer, lige meget hvor tunge I synes, I selv er i røven, så kan I altså godt komme op. I skal bare virkelig have et godt rull på, og så komme forover, og så komme op med tæerne sammen, og hænderne frem, for overkroppen fremad, så I virkelig kommer hurtigt op. Hvis det er for grænseoverskridende, når I føler, at I kommer lige tilbage på enden igen, så kan I sagtens komme herfra, rulle op, sætte hænderne i gulvet. Herfra rejser I forover, eventuelt så fald i bord, stol eller noget, I kan stille foran over jer. Foran jer, så hiver I selv op hertil. Så rejser I op, sørg for at nogenlunde have en ret og lige ryg i det, I rejser jer selv op. Så hopper I så højt op I kan, forstrækte ben. Kommer ned, sætter hænderne i gulvet, så går I tilbage en af gangen med fødderne, og går tilbage igen. Og herfra igen, sætter hænderne i gulvet bag jer. Sætter enden i gulvet. Hvis I rører lidt hurtigt tilbage på enden, så er det fint nok at have noget sjov ud af det. Igen, rulle tilbage. Kom hertil. Spænd godt op i maven, når jeg ruller. Rejs jer selv op, så fat i noget foran jer. Rejs jer op. Og hop. Den næste øvelse, vi skal igennem i dag, det er en one leg elevated lunge med et sidekick. Så det, I skal bruge, det er noget, at, noget som er højt oppe. Helst ikke lavere end det her. Gerne bruge en stol eller et eller andet. Selvfølgelig, nu højere det er, nu hårdere bliver det. Så det I gør, det er, at I står ved siden af jeres genstand, nu bruger jeg den her sofa. Så starter jeg med mit venstre ben oppe. Det kommer her op til, så den er cirka ude ved kanten af sofaen her. I hele den her øvelse skal jeg have en ret og lige ryg og spænde super godt op i maven. Herfra så sætter jeg af kun en lille smule, så det faktisk er herfra afsættet, så er det mit ben, som løfter mig. Så jeg spænder godt op i låret, det rejser mig selv op. Spænder godt op i maven for at holde balancen. Herfra så tager jeg det yderste ben, som er over jorden, og tager ud til siden, så langt det kan. Herfra sænker jeg mig langsomt og kontrolleret ned igen, uden at falme
fødderne direkte ned i gulvet. Og så igen bruger direkte lårmusklen til at rejse jer op. Løft benet ud til siden. Den næste øvelse er præcis den samme som den forrige, bare på modsatte ben. Men for at jeg ikke skal stå og snakke med ryggen til jer, så viser jeg igen lige en nærmere metode på samme ben. Så det gør I igen, kom op med benet her. For at I kan selvfølgelig gøre det her nemmere, det er, at I kan lave et højere afsæt med den fod, der er i gulvet, så I kommer op hurtigt igen, spændt op i maven. Eventuelt brug en stol, hvor jeg står helt inde ved en væg, så I kan bruge den som støtter hele tiden og balance. Og så igen herfra, når jeg løfter benet ud, bare løfter så højt I kan. Brug en væg ved siden af til at støtte jer, eller hvad I nu har. Hvis I træner med en ven, så brug hende eller ham til at støtte jer. Kom så langt ud I kan, men prøv så vidt muligt at have overkroppen oprejst, så I ikke står og hænger herinde. Men bliver ved med at være cirka i midten. Så ud til siden igen. Kom ned, virkelig prøv at tage en nedgang så langsomt og kontrolleret som muligt. Og så igen, så meget I kan. Så det er faktisk mere hoppet, der gør, at I kommer op, i stedet for at det er jeres lår, der gør, at så løfter jeg langsomt. Men selvfølgelig det, I skal fokusere på, gør det mere muskulært i stedet for eksklusivt. Så virkelig brug jeres lårmuskler til at komme langsomt op. Den sidste øvelse er en super fed og udfordrende øvelse. Det, I skal gøre, det er, at hvis I har et trægulv her, så er det fint nok, at I godt kan lide på det. Men hvis I har gulv til, er det nok bedst, hvis I lægger nogle plastikposer under jeres fødder, så I nemmere kan glide over dem. Så det gør I. Jeg starter med lige at komme ned og ligge her på jeres underarme. De skal være placeret cirka ned under jeres skuldre. Så skal I spænde super godt op i maven af kroppen, hele kroppen, hele tiden under den her øvelse. Herfra så kommer I op på jeres hænder, så I laver ligesom sådan en vægtskifte fra at være nede på jeres albuer til at komme med vægten frem på jeres hænder, så I løfter albuerne på gulvet, kommer frem, kommer ned igen, og så skubber I jer tilbage, ligesom så jeg skubber tilbage på underarmene. Hold jer helt stiv i kroppen, så fødderne de glider tilbage, og herfra løfter I jeres hænder, kommer på albuerne, sætter jeres hænder i nakken, sætter dem tilbage, hiver jer frem igen, kommer op og står på strakte arm en gang til, kommer ned, tilbage, hiver jer selv frem, og op. I kan kun hive jer selv frem og tilbage i den her øvelse, hvis det er I virkelig holder jer selv fuldstændig spændte i hele maven, ballerne og lårene. En nemmere udgave ser sådan her ud. Så igen, eventuelt starter op på strakte arme, og så i stedet for at komme ned på begge hænder på én gang, eller på begge albuer på én gang, så tager I én albue ad gangen, så I først kommer ned på den ene. Dernæst den anden, og pas på, at enden ikke kommer op i vejret, men I bliver ved med at holde den nede. Herfra så går I tilbage så langt I kan på jeres fødder, uden at løfte jeres hænder fra gulvet. Og herfra igen går I frem, tager den ene arm op, og den anden arm op, og så fortsætter I. Tusind tak for i dag. Jeg håber, at I får en rigtig fed weekend derude, og så ses vi igen på mandag.